Det var i 1949 eller cirka deromkring, da der var krig i Korea. Skibet hed Jutlandia, og det kom vidt omkring, for der var krig i Korea. Udstyret fra kælder til sal, som et flydende hospital. Hey-ho, for Jutlandia, hun kommer som kaldet til slaget. Hjemme er jægeren hjemvendt fra jagt, og sømanden hjemvendt fra havet. Når drengene de skal i krig, sejler kvinderne forbi på de røde kors malede skibe. Og Lili Marlene synger auf Wiedersehen, når de falder på stribe. Kanonerne spiller første violin, come on soldier, syng med på melodien. For Jutlandia, hun kommer som kaldet til slaget. Hjemme er jægeren hjemvendt fra jagt, og sømanden hjemvendt fra havet. Hun sejler gennem natten med alle sine børn, levende og døde. Blid som en jomfru og tapper som en ørn, går hun krigen i møde. Sygeplejersker på 16 år tilser soldaternes sorg. Hey-ho, for Jutlandia, kommer som kaldet til slaget. Hjemme er jægeren hjemvendt fra jagt, og sømanden hjemvendt fra havet. Hey-ho, for Jutlandia, hun kommer som kaldet til slaget. Hjemme er jægeren hjemvendt fra jagt, og sømanden hjemvendt fra havet.